Just Eat-eventyret, altså hvordan, er det den største drøm, du har udlevet? Altså nu snakker vi om forretning også. Der er også nogle drømme på den private side, kan man sige. Er det forretning, vi tager først? Men hvis du siger generelt, er der noget, der er større for dig? Det er der bestemt nu. Det var der ikke før. Jamen nu er det, mine børn, de er glade, og de er sunde, og de er raske, og de får et dejligt liv. Ja. De bliver gamle. Ja. De får mest ud af denne jord. Mm. Jeg prioriterer mig selv under det. Altså, jeg prioriterer mig selv under mine børn. Okay. Altså, hvis der var en, der stod og sagde, enten så er det dem eller dig, så ryger jeg en af heartbeat og siger, tak for denne gang, okay. Det var fantastisk. Ja. I må fandme have et fedt liv. Ikke? Ja. Ligesom alle andre forældre. Mm. Ja. Men i gamle dage, da jeg byggede op, der havde jeg så ikke børn i starten, i initialfasen. Der var min drøm 100% at bygge en forretning. Altså, det var prioritet 1. Jeg prioriterede det over mig selv og min hund og min kat. Altså. Ja, ja. Og min familie og mine venner. Okay. Sådan er det ikke i dag, for nu har jeg ligesom nået det.